glemmer, ja, den forbandede dag. Og det var, da jeg fulgte ham på vej. Tel Aviv var målet, okay, hans private sag. Men hvad pokker skulle der blive af mig? Og vi var vokset op, to drenge, ja, gik i samme skole. Og vor venskab holdt, nu var vi blevet mænd. Og hans beslutning kom en aften, da vi sad på vor café. Jeg tror nu nok, at jeg havde følt, hvor det var hen. Hey, hey, hey. Frihed er en ting, som folk må kæmpe for at få. Ellers bliver de ofte gjort til grin. Længsel efter frihed bryder op, hver en lås og slå. Og den er hver mands eje, din og min. Det var gået op for Carsten Levin. For Carsten Levin. Og regnen faldt den dag vi blaffede, at tavse vandrede vi mod syd. Endelig kom en vogn, der ville tage os op. Yeah. Viskerne mod ruden, og timevis den samme lyd. Og sorgen knugede hjertet i min krop. Yeah. Og så nåede vi da grænsen, og jeg bød min ven farvel. Og det var lige før jeg fulgte med. Hey. Men jeg vidste, der var noget han skulle klare med sig selv. Så han fik lov at rejse hjem